Kirsten Birgit Schiøtz-Kretz Hørsholm, som nu skal holde sit livs vigtigste og måske mest afgørende tale. I februar 2015 vendte den legendariske stjernejournalist Kirsten Birgit Schiøtz-Kretz Hørsholm endelig tilbage til rampelyset, efter at have stået ansigt til ansigt med krigens rædsler i Tjetjenien i midten af 90'erne. Jeg kan ikke holde ud og se en voksen mand stå med hovedet ned mellem benene. Igennem året har hun leveret hårdslående journalistik som seniorkorrespondent på den korte radioavis på Radio 24/7. Vi gør det live. Vi gør det live. Vi kører. Vi gør det live. Den 24. december 2015 blev den prisvindende stjernejournalist under tumultariske omstændigheder dog kidnappet fra sin adresse på Dalgas Boulevard på Frederiksberg i København. Politiet er stadig på bar bund i sagen og kalder episoden for højst mærkværdig. DR3 bringer her en eksklusiv optagelse, som frøken Schiøtz-Kretz Hørsholm har ønsket at offentliggøre i tilfælde af sin pludselige forsvinden eller død. At DR har fået eneret til at bringe denne optagelse skyldes udelukkende, at man her er i besiddelse af et apparat, der er i stand til at afspille gamle VHS-bånd. Det er voldsomt nemt at betjene. Ja, men det er jo bare... Det er et godt østtysk kram, simpelthen. Det kan jeg godt fortælle dig. Er det det? Du trykker bare på knappen deroppe. Jamen det har Så kan du køre frem og tilbage. Kanon hedder det. Ja, den der... Kameraet, ikke? Ja, ja. Men godt, så er vi klar. Er du ved at være der? Ja. Altså, hvis det kamera, det kan tale og vise, hvad de havde set i deres liv, så vil du ikke tro det. Du vil ikke tro det. Jamen det kan det vel, kan det ikke? Jo, det gør det godt. Hvad siger du, hvad... Muren falder på. Hvad? Der er murens falder på. Okay. Nej, men mere i forhold til det, vi skal lave nu. Altså, hvordan... Jeg læser op, ikke sandt? Ja. I tilfælde af min død eller forsvinder alt det her. Du zoomer langsomt ind på mig, ligesom for at give den en vis gravitas, ikke? Altså noget dramatik? Langsomt ind og ud, ikke sandt? Ikke sådan noget Anthony Dodd Mantle fis med at køre frem og tilbage. Det er ikke for trierfilm, det her, vel? Nej. Bare langsomt ind på mig, ikke? Jo, jeg kan godt zoome langsomt ind. Godt. Men det gør jeg, når du begynder at tale. Ja, du gør det nu bare. Men du sagde, du kunne, ikke? Det kan jeg da. Jamen så gør det! Men hvorfor er det, du tror, du... altså... Er du bare? Ja. Hvorfor jeg tror det var? Hvorfor tror du, i tilfælde af din forsvinden? Ja, i tilfælde af, ikke sandt? Vær beredt. Du bliver da ikke. Verden er på vej lige lugt i helvede. Det går sydpå hurtigt. Skal vi gå i gang? Ja. Sådan. Vi er lige for, ikke? Du sidder direkte på der? Ja, okay. Nej, altså. Hallo? Ja, der er nogen med dog. Men du er lige med at vende jer på. Ja. Og luk op. Ja. Hvis det er Vibeke Hartkorn, så siger jeg gider ikke at diskutere med jer om det skide pære ved jer 3. Du må selv tage det. Altså, det er utroligt, det 3 ikke dør. Jeg kræfter mig hamret 100 kover så ved det. Hej. Goddag, Rasmus. Ja, jeg skal ind og snakke med Kirsten Birgit. Okay, du har også en... Det er alverden, der er for noget røg på. Okay. Nej, Jacob Holt. Der er gæster. Ja, jeg har altså en høn og pluk med dig. Ja, det kan du bilde mig ind. Er det det med de originale amerikanske billeder? Ja, og det finder jeg mig simpelthen ikke i, fordi der er ikke meget... Men det kan du nødt til. Du skal i hvert fald ikke troppe op her på min private adresse og kræve, at jeg laver journalistisk redaktionelle beslutninger på grund af din for godt befindende. Jeg har altid fotograferet på private adresser, ikke? Ja, det kan du bilde mig ind, men jeg skulle ikke en eller anden lære til staten. Du bare lige kan vandre ind i en campingvogn. Det kunne jeg have i weekendavisen eller værre, ikke? Kom nu! Nej, nu må jeg sgu blive op og gå. Jeg tror ikke... Så bliver det til håndgevær. Nej. Så er du ud. Det er mere, fordi jeg... Det er godt sige, at din hjemløs der rut. Så er der stedet på det. Farvel, Jacob Holt. Nej, Så kan du ringe til pressenævnet, hvis du orker, og trykke telefonnummeret ind. Det er fordi, vi er i gang med nogle optagelser. Jeg er nødt til at smutte igen. Du finder selv ud der, så... Dog leve. Få dig et arbejde. Okay. Yes. Jeg er godt fyret op. Ja, det er så godt. lad os bare komme i gang. Ja, jeg starter helt ud og zoomer ind. Langsomt, ikke? Langsomt. Action. Gravitas. Ja, nej, action. Ja, tak. Bare sig værsgo. Værsgo. Kære dansker, hvis du ser dette, er enden afgået ved døden. Sikkert umiddelbart efter en eller anden radikaliseret jihadist har råbt Allahu Akbar. Men, ej, jeg tager den lige igen. Ja. Jeg tager den lige igen. Og værsgo. Kære dansker, hvis du ser dette, er enden afgået ved døden. Sikkert umiddelbart efter en eller anden kulturløs jihadist har råbt Allahu Akbar. Ellers er jeg forsvundet. Begge dele.
efterlader dig, kære dansker, i en langt værre situation end mig. For dig fortsætter livet i dette amputerede og apatiske samfund, nemlig. Har Thomas Buch honoreret mit sidste ønske, så toner jeg frem på din tv-skærm på årets yderste dag. Du har netop set dronningen holde sin nytårstale og forsøge at opretholde befolkningens svigtende moral med en overfladisk og belærende dybest set halvhjertet smøre om fremtidsforhåbninger og Gud, konger og fædreland. Hvad er det? Jeg er helt inde nu. Jamen, det kan jeg jo ikke mærke. Men hvad så? Jamen, så må du køre ud og ind. Køre ud og ind? Ja, så kør ud og ind, ikke sandt? Bare bliv ved med at gøre det. Indtil jeg er færdig, ikke? Indtil du er færdig? Indtil jeg er færdig. Ja, okay. Yes. Imens majestæten har brugt sendetid på at læse postkort op, så har du siddet og spyttet i den nærige og sukkersøde spumante fra Lidl, der langt overgår for at være en champagne i disse dage. Du har lyttet, kigget rundt på dine venner, elskede din familie og varmede dig med den strøm af floskler om humanismens evne til at overkomme alt, man ikke kan komme udenom i disse dage. Du har sikkert nikket bekræftende og simuleret kollektiv eftertænksomhed sammen med flokken, men inderst inde, det er inde ved hjertet, der ved du godt, at det hele er løgn. At det hele er en ufacetteret udgave af virkeligheden, skabt til at få dig til at føle dig tryg. Keep calm and carry on, får du at vide konstant. Men sandheden er, at der er noget galt i Danmark, og det skal der gøres noget ved. 5 år før min fødsel, i 1947, der lavede The Bulletin of Atomic Scientists, det såkaldte dommedagsur, så vi alle sammen kunne følge med i minutviserens faretone og danse mod midnat, og forstå præcis, hvor nært forestående menneskehedens atomarudslettelse var. Det var en ubehagelig horologisk allegori, men dog en pragmatisk en. Og skulle vi lave en tilsvarende dans ditto, må vi tage sekundviseren i brug, og ikke minutvis. Altså, hvor er du heller? Du skal være på mig. Vi skal ikke zoome ind på lidt forskelligt. Du skal ikke lave lys, du skal lave på mig. Altså, ser du filmer i en lysestat? Nej. Hallo, her. Ja. Det er mor her. Ja. Ja. De sidste 60 års økonomiske og geopolitiske Siegfried-idyl er klinget af, og tæppet er gået til Götterberg. Vi lever netop nu i en af Danmarks største politiske kriser, og på samme tid har vi alle tiders mest vanvittige regering. Hvis man ikke vidste bedre, skulle man tro, at vi alle sammen var flyttet ind i administrationens hus for Asterix og Obelix-filmen Du Strøvede Asterix, komedieparafrasen over myten om Hercules' 12 arbejder naturligvis med den lille galler i hovedrollen. Eller Asterix Interum, som det så forfladigt hedder på dansk. Administrationens hus er imperiets eneste kontaktflade med dets borgere, og det er indrettet med det ene og formål for at gøre problematiske borgere med individdrømme, passive og apatiske gennem endeløse absurditeter, selvmodsigelser og byråkratiske krumspring, således også det danske formynderiske samfund. Vi har en finansminister, ingen kan huske er blevet taget i at lyve Folketinget lige op i ansigtet, gentagne gange. Og sammen med Dansk Folkeparti, de svages påståede frihavn, sidder og vrider 90 millioner kroner ud af folkepensionisternes skibblade hænder, fordi vi skal spare den ene dag, mens den anden dag underskriver en regning på 80 millioner kroner for at flytte 8 medarbejdere i statens værksteder for kun 50 km fra Christianshavn til Kronborg. Jamen altså, hvor herre bevares, på grund af en politisk beslutning. Vi har en tidligere statsminister, som pressen insisterer på, er tidligere NATO-generalsekretær, når han udtaler sig om sikkerhedspolitiske spørgsmål, selvom man er nuværende våbenlobbyist, og retteligt er tidligere krigsforbryder end tidligere NATO-generalsekretær. Vi har en erhvervs- og vækstminister, der lægger personfølsomme skatteoplysninger om sin politiske modstander. Vi har en tidligere finansminister, Bjarne Corydon, der prædiker gode socialdemokratiske værdier og økonomisk ansvarlighed den ene dag, mens han den anden dag sælger statsejede virksomheder til spotpris. Det er en af bagmændene bag finanskrisen, den neoliberale til Ayn Rand masturberende investeringsbank Goldman Sachs. Vi har en radikal leder. Hallo. Du skal ikke køre rundt med det kamera. Det gør jeg ikke. Vi har en radikal leder, der den ene dag fører sig frem som humanistisk demokrat, og den anden dag folder sig ud som rendyrket anarkokapitalist, og det EU-valg ikke går hans vej og udtaler, at de 53% af danskerne i hvert fald ikke skal bestemme over de 47%. Vi har et skattevæsen, der er så langt op i røven på den almindelige dansker for at indkræve hver eneste øre, at de årligt indkræver 300 millioner kroner i afgift på luften i softice. Jamen, det er rigtigt. Slå det op.
Men de rige, de multinationale firmaer, dem rører de ikke. Nej. De smutter den eller skattepligtige fortjeneste ud igennem Luxembourg-finden i øvrigt opfundet af ham, der skal løse Europas migrationskrise, EU-formand Jean-Claude Juncker. Og selv hvis nogen ringer for at fortælle skattevæsenet, hvor de kan hente 4 milliarder kroner i skatteunddraget gode danske kroner, ja, så giver de kraftigt med en gang til telefonen. Samtidig udbetaler skat gladeligt 10 milliarder af de hårdt indkrævede skattekroner til enhver kinøjs med et gummistempel og en påstand om at have aktier i GN Store Lort. Og når vi nu er ved kinøjserne, så har vi også en politietat, der den ene dag påstår ikke har ressourcer til at hjælpe de danske borgere, når de har brudt ind i deres hjem. Hallo! Mens det den anden dag møder talstat op for at skåne den kinesiske diktators følelser og flå ytringsfriheden ud af hænderne på fredelige demonstranter. Vi har en politisk klasse, mine damer og herrer, der uden at rødme, beder dig og mig om at blive et par ekstra år på arbejdsmarkedet og vente til vi går på folkepension. Men de nægter selv at gøre det sammen. Vi har en politisk klasse, der græder tårer med det ene øje, når folk bliver meget ned og radikaliserede islamister, og med det andet øje inddrager borgernes frihedsrettigheder og veksler dem til falsk tryghed. Vi har et EU, der forlanger mere suverænitet til at håndhæve de ydre grænser i Schengen-arbejdet, der i forvejen er totalt nedbrudt. Vi har et EU-lederligt folketing, der jubler over en klimaaftale ved COP21 i Paris, samtidig med at den frihandelsaftale mellem EU og USA, TTIP, som de så gerne vil have indført, gør hele aftalen til en varmluftsaftale, ja. Og det var bare det sidste halve år. Og jeg har med vilje ikke nævnt Danmarks politiske Ikaros, Karl Holst, eller kopinepotisten fra Stauning Uddannelses- og Forskningsinstitut Esben Lunde Larsen. Og det har jeg gjort, kære dansker. Hallo, herned. Det har jeg gjort, kære dansker, for at skåne dig. Fordi hvis jeg havde nævnt de to, så havde vi i morgenaviserne i morgen kunne læse om så omfattende selvmordsraten af den igennem, at det vil få Grønlands vestkyst til at ligne et veritabelt Disneyland af livsmod. Men intet lys uden mørke, som TV2's underholdningschef sagde i det sidste desperate krampetrækningsforsøg på at retfærdiggøre, hvorfor der skulle danses og synges til årets 2015's grusomheder. Skal man tro på den udtalelse, så er vi omgivet af så meget mørke, at selv det mindste lys kan være en alt overskyggende forhåbning. Og hvad er så den forhåbning, spørger du? Det er, at du, kære dansker, indser, at du ikke er en borger, men et individ. At du bryder ud af administrationens hus og kræver din ret som selvstændigt tænkende væsen og indser, at staten er til for dig og ikke omvendt. At du nægter at lade partiet skylle ind over dig, giver op over for statens formynderiske bedøvende byråkrati. At du ikke lader dig indlulle i borgersøvnen af fakkeloptog og inspirerende citater draperet på din Facebook-væg. At du ikke stiller dig tilfreds med ubrugelig kommercielt lort finansieret med kviklån. At du siger nok og nok til levebrødspolitikerne. For vælgerleden, den er større end politikerleden, skal jeg hilse sige. At du indser, at dette ikke er et problem, du kan stemme dig ud af. For hvis du sidder på Nørrebro og tror, at det hele bare kan fikses, hvis de røde kommer til regeringsmagten, så siger jeg, at det kommer ikke til at ske. Hvad er der? Batteriet er... Jamen så, hallo! Hele systemet er pillerødent. Derfor skal du nægte at drikke den proverbiale sukkersøde spumante fra Lidl, som du har fået at vide af champagne. Spyt den ud! Den er nem at drikke, men det er noget lort. Det er håbet i mørket. Tag den røde pille og vågn op, kære dansker. Claus Rifbjerg sagde før sin død, og han regnede med, at der var 2.000 begavede mennesker i kongeriget Danmark. Det synes jeg umiddelbart er et meget generøst antal, men man kan da i hvert fald konstatere, at ingen af de 2.000 er i Folketinget. De er i befolkningen. Det må være den logiske slutning. Nu skal det gå lidt hurtigt, Kirsten. Jeg ved Gud, hvad? Det er meget lavt batteri. Jeg havde ved Gud aldrig troet, at jeg skulle leve længe nok til at se voksne mennesker græde over bagværk på landsdækkende tv. Men det til trods så viser al empirisk forskning, at vi bliver klogere og klogere for hver generation. Det er der håb og sandhed i. Bare tænk på dine bedsteforældre. Hvornår har de egentlig sidst nogensinde sagt noget klogt? Hvis du sidder over for dem nu, så kig på dem og tænk over det. Hvornår har de sidst sagt noget, som ikke bare var en åbenlyst selvfølge? Det er der håb i. Men det kræver en opvågning. En sildig en kan også gøre det. Held og lykke med det, og glem ikke det lille værn mod virkeligheden. 5 dele gin, 1 del vermut, og så en god olivenlag, rystet i is, serveret i glas. Skål, og godt nytår. Ja, mens jeg husker det, med hensyn til flygtningekrisen, som jeg sagde til Riskær her forleden dag, så er der staten opkøber alle ejendommene over i udkants Danmark, og så betale for byggematerialer til flygtninge, så kan de bygge op og blive integreret samtidig. Bum, så har vi problemet med affolkningen og løst flygtningekrisen. Kort mig ud. Hvad? Hallo? Er du nu over på lyset igen?
Det var bare lige den udgang, jeg tænkte, du kunne være god, hvis du var. Godt mig ud.